Skal vi løbe mod midten, eller skal vi bare YOLO væk herfra? Vi skal løbe ind mod midten. Hej YouTube og velkommen til episode 2 af Hunger Games. Eller kamp 2. Det er P2, ja. 3, 2, 1, nu! Okay, jeg fik fandme en god boost der. Nej! Mennesker! Løb! Jeg løber hen den der bag dig, Bjørn. Okay, jeg fik nogle kyllinger og noget ammo. Shit, Bjørn. Jeg hopper en stige, hvor er du? Jeg er bag dig. Bare løb videre. Vi deler ammo bag. Kom. Alex! Nå, jeg tager pakker ned i beskrivelsen til 7 crafts. Woo! Okay, jeg kunne måske godt tage stien. Kom Alex, den var her. Alex, bag dig. Hvorfor tager vi ikke midten? Fordi vi har været der. Nå, jamen, den stadig ikke lootet, men der kom. Alex, har et par bukser. Godt. Jeg glemmer at snakke først, for jeg skal ikke knap vide. Så... Er det månen? What the fuck? Det ved jeg ikke. Jo, det er månen. Se der er Apollo 11, eller hvad det hed. Apollo? Er det ikke den? Apollo 11. Nej, men det er ikke den. De kom fra USA, og jeg ved ikke, hvad fanden det er. Jeg kan ikke huske, jeg kender ikke fanden. Der er skyld ikke bare kugler. Nej. Ja, jeg ved det godt, men det var bare ved at falde ned. Den er lootet. Ja. Kom Bjørn, ud! Kom, den der godt derovre. Det er de bukser med til skibet. Skibet? Du har gule bukser. Nå. Gule. Der er en kist. En stick og en baked potato. Jeg har en kartoffel og en kylling, så... Nå ja, vi skal også finde noget. Her er en kist mere. Chain helmet, baked potato cook. Wow, golden apple, what the fuck? Alex, jeg fandt et svær. Gjorde du godt, jeg har flinten steel. Jeg kastede en økse til dig. Hvad fanden er det her? Jeg kastede en økse til dig. Jeg har et golden apple på mig. Godt, jeg kastede en økse til dig. Hey, ham der! Vi tager ham. Han ved ikke, hvad der rammer ham. Han løber. Kom, vi gider ikke efter ham. Han har nok ikke noget godt. Jo, det skal vi. Vi skal efter ham. Jeg ved ikke. Jeg er gået ind på nogle brumbase nu. Ja, jeg tror, jeg får ham. Yes! Gode ting. Du har tårnet noget fanden over øje. What? En notepad. Hvad det noget godt? Bjørn. Nå, du har en chain helmet. Ja, jeg har lige fundet en lader. Jeg fik en bue. Har buer jo egentlig ammo her i? Nej, det har de ikke. Men der er en bue, jeg er ikke så god med bue. Jeg fik lige en, der hedder notepad her. Og det gør, jeg har 5 af dem. Her, Bjørn. Altså. Kom. Hvad er det, hvad der står i notepaden? Okay. Nej, hvor er det en historie? Jeg gider ikke at læse historie. Her er en kiste, jeg kan ikke give. En diamond! Der er golden chain iron. Ja, jeg har en pind. Op, der er en hernede, Angrib. Alex! Jeg ved. Hvor? Jeg vil gerne. Wow, what the fuck? Døde han? Ja, så det gjorde. Lut! Bjørn op på os bjerg igen. Altså, jeg ved ikke, om jeg ramte det. Jeg tror lige, jeg skal spise noget mad. Yes! En 4. Jeg har et sværd. Jeg fandt det her. Kan jeg få noget? Men hvad vil du have? Jeg ved ikke, eller slå mig. Hvis der er noget bedre. Nej, jeg har bedre gear end dig her. Tag min gold. Nej, gold det er dumt. Det er bedre end bedre. Det er bedre end den du har på. Jeg siger noget. Jeg har også en chain helmet og sådan en... Kom med, vi løber den her vej her. Ingen af jer, hvad der er herovre, men vi løber den her vej. Kom. Jeg har en diamond på mig. Hvad fanden kan man bruge dem til? Ja, du kan crafte en diamantsværd. Jeg har en pind, men så skal bare lige have en diamant. Jeg har også en pind. Nå, okay, så skal jeg lige... Mangler bare en diamant mere. Jeg har også et stykke jern. Nu skal vi finde et crafting table også. Er de der rare? Nej. Jo, ja. De kommer på en map, du spiller på. Nå, men der er kun 2 tilbage. Skal vi ikke gå herover? Jo, okay. Der er ikke nogen... Der er en!
Se ham. Person, ja. Vent. Alex, jeg tror, at jeg har han bedre end os. Ja, jeg tror jo... Ja, jeg er stensværd, du har et træsværd, jeg ved ikke. Kunne vi så gå meget ned? Ja, prøv at lave friendly til ham, lave friendly. Vi dræber ham bare, når han kommer ned, hvis han tør. Han er også spændelig. Jamen bare... Jeg tror, vi er spændlige også. Vi dræber ham bare, når han kommer ned. Jeg skyder min bue. Ups. Bitch. Ja, Alex, fisk ham, kom. Godt, Alex. Han har en bue. Han har en bue. Han faldt ned på den anden side. Kom op her, så. Batter! Jeg døde! Okay, jeg døde. Jeg lever. I Jeg døde believe I can jump. What the frick, han prøver at ramme mig. Hvad har jeg gjort dig? Nå, okay, vi ses i næste afsnit YouTube. Og vi prøver ikke at fail lige så meget. Svin. Nå, nu gør jeg se mig udtryk op. Okay, det lyder mærkeligt. Vi ses i næste. Bye bye.